så går jeg lige rundt op, så du kan prøve. Og du må prøve. Ja. Du taber det ikke. Nej. Hej så, alle sammen. Så er vi lige ude og køre knallert med Victor, Tim og Tobi og... Hvad? Jeg vil lige nu til optager det. Der har han lavet julespil deroppe. Ja, men... Okay, it's rap pack to my pulse flat. We keep it real, no false rap. I got 4 cars and they all black. Got 4 bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what have you? Jeg tager bare til benene ud. Okay. Hallo guys! Hallo, jeg lavede scrape lige før. Ja. Scrape. Den drypper bare vand ud. Fuck. Nå, du har... jeg tænkte lige, fuck, jeg er lige udlagt cykleren. Jeg sagde til dig, at du skulle være klar. Nå. Nå, så skruede du den bare op. Jeg tænkte bare, fuck, nej. Liv, Det er ikke næsten røde. Ja, nu bliver den i sko gennemløs. Lort, det knaller. Ja. Ja. Hallo Karl. Jeg vil ret toiletmand, der er free, ikke? Jo, ja. Har du stået på den hele vejen ned igennem toilettet fyldt den op og taget noget sammen? Jeg synes også, der er noget til lidt lort. Hvad? Så lige for Hvad? Hvorfor satan? Kom nu. Udstødningen, ikke også? Det brænder bare. Randers! Hvad? Jeg sagde bare Randers. Det er lige en ny vlogvideo her. Der er Victor kører på den hvide hot derovre. Der sidder en bøs derovre. Har du ikke pullet mærket af dine bukser? Ikke at mærke. Eller var det... Ja, fuck jer, mand. Er det saltigt? Nej. Det er fordi, jeg har ikke råd til at købe dem. Så jeg låner dem bare. Prøv at se nu, Tim. Prøv lige at slukke lyset nu. Nej, men det er bare lad os selv. Vi kan altså godt ringe til din tid. Ham der manden der hvad? Jeg tror altid, de der taxi, der det er pansen. Ham der mand, der sad i toget, han ringede.
Toget stoppede bare lige pludselig, og så ringede han. Hvad? Du ser jeg optager lige nu. Hvad? Helt, det Ja, bliver skal jeg lige have min Snapchat? det bliver helt seriøst, det bliver den fedeste vlog i dag, eller hvad kalder man det? Altså, vi skal lave sådan nogle blog, hvor vi bare kører helt op. Ja, Skal lige kan du se det? At ham. Det er min snær. Ej, bare tag dit navn, så tror jeg, man er lettere ved det. Det er bare... Shit, mand. Gør det op i græsset i stedet for. Så der er Sim. Fall back cause I'm coming through with my whole team, they coming too, that's real, too real.